What up boys, velkommen tilbage til kanalen, hvor vi i dag skal lave en god gammeldags challenge. Den her challenge går meget, meget simpelt ud på, shit, et voice crack jeg lige fik der. Jeg blev lidt snottet, så please, ikke bær over med mig. Bær over med mig, brother, okay. Anyways, vi kan se, vi er inde på min pakker her, og jeg har lavet for rigtig lang tid siden den her. Stjerne eller mid icon pack 89 plus. Jeg kan enten få, jeg ved ikke hvorfor der står stjerne eller mid icon. Jeg kan basically få et stjerne eller World Cup icon. Så det er fucking insane med 89 plus. Det kan blive rigtig vanvittigt. Og det er en challenge i dag, fordi jeg starter med at åbne en masse pakker inden det. Og jeg spiller egentlig bare et ganske godt gammeldags higher og lower game. Det vil sige, hver pakke jeg åbner, skal jeg gætte om den spiller der kommer frem i pakken er højere eller lavere rated end den spiller der kom frem i pakken før. Og hvis jeg ender med at gætte flest rigtigt, jamen så må jeg beholde min icon pack, og hvis jeg ender med at gætte de fleste forkert, så skal jeg discard. Så. Ja. Og jeg kan faktisk se, at jeg har fået de her to player picks her åbenbart med 85 plus, så jeg skal ikke bare lægge ud med dem. Først og fremmest fucking kæmpe W af EA og lægge det i en pakke, så man kan gemme dem til senere. Fair play. Nej, jeg elsker EA. For en gang skyld har jeg gjort noget godt. Vi får, vi får en Conor Roberts, eller vi får en Jesus Navas. Du tager selvfølgelig en Jesus Navas, og så skal jeg bare gætte. Vi starter fra nu af. Nu åbner jeg lige hurtigt den næste, fordi jeg havde to af de her player picks. Hvis spillerens rating er den samme som den var før, så går den bare i 0, altså så er det bare whatever, betyder det ikke noget. Så lad os tage den næste, og jeg siger det her, det er højere end 86, jeg siger højere. Come on EA, show it to me. Oh shit, well, det var en rigtig dårlig start. Så igen, nu prøver vi bare at åbne nogle af de her forskellige random pakker, jeg har liggende. Jeg ved ikke, altså vi åbner dem bare, så tager vi den derfra. Så lad os prøve den her mega pakke med sjældne kort. Højt og lavere end 85, jeg siger lavere. Det skal være lavere. Det er en rigtig dårlig start, vi fik før, men please, den her gang, ikke noget bullshit. Der er ikke engang nogen. For en gang, for første gang ever, der kommer ikke engang nogen lys frem. Første gang ever, så er jeg totalt glad for at se det. Det er sjældent, jeg er det, men i dag, EA igen. You're looking out for me. You're looking out for me, EA. Så lad os prøve den her premium spillerguldpakke. Jeg ved godt, der er nogle af pakkerne, der står, du er garanteret at få et eller andet bestemt plus. Det kan jeg egentlig ikke gøre så meget ved. Her er for eksempel sikker på. Jeg siger højere, by the way. Jeg ved ikke, om jeg nåede at fik sagt det. Jeg siger højere. Jeg glemte helt at komme en prediction. Okay, og det blev højere. Jesus, jeg er travlt med at sidde og forklare alt muligt. Jeg ved godt, der er nogle af pakkerne, hvor der står, man er garanteret at få et eller andet 80 plus eller 82 plus. Jeg skal nok forsøge at arbejde rundt om det så vidt som muligt. Sådan at jeg ikke, for eksempel hvis jeg har fået en 81 rated spiller, så går jeg bare åbner en pakke, hvor der står, jeg er garanteret en 82 rated. Jeg ved, hvad jeg får i den her pakke her. Det skal, selvfølgelig så skal jeg nok lige koordinere det ordentligt. Men det er bare lige så jeg er med på den, men jeg kan selvfølgelig ikke undgå det 100%. Boring. Men den her gang fik vi altså en rigtig, så det er to rigtige streg. Let's go, yeah. Så 84 blev det dengang. Lad os bare tage dem her nu. Nu kan vi lige få rødt de her ud med 80 plus i, så længe det giver mening. Lad os tage den her, vi siger lavere end 84 den her gang. Det skal det næsten være. Der kommer der ikke lys frem. Igen. We good. Og vi får, hvad fanden får vi egentlig? Vi får en Ferran Torres. Ja tak. Altså der er et andet totalt hyggeligt over at sidde og juble over, at vi får dårlige spillere. Så vi har den næste pakke, mega pakke med sjældne kort. Og den her gang siger vi, hvad siger vi egentlig her? Vi siger højere end 82. Show it, vi får lysene frem. Kom nu. Og hvem får vi egentlig? Vi får en Jamie Vardy. Han er fair rated. Holy shit. Big up til Jamie Vardy. Og det er endnu en korrekt gæt. Så lige nu 4-1. Hvis jeg ikke har taget helt forkert, for 4-1. Så gør du det. Så gør du det, bro. Så 85 den her gang. Lad os tage den her. Men 80 plus. Jeg siger dog lige, at vi får en lavere end 85. Det skal vi få i den her. Og der kommer ikke nogen lys frem. Børder, det kører for os lige her. Vi får vi her en Dejan. En Ginger from Sweden. Ja tak. Jeg kunne egentlig godt undvære. Jeg har ikke lyst til at have nogen Ginger from Sweden, men selvom, altså, svenske damer ser jo normalt egentlig meget godt ud, gør ikke? Og Gingers, der er noget over dem. Så det jeg siger med andre ord, det er et kulu. Jeg kunne godt. Okay, hvad var han? Han var 81, så igen, nu skal vi ikke tage de her, hvor man får en 82 plus garanteret, fordi igen, det vil være lidt snyd. Gæs en af de her to her. Vi får flest spillere i den her, lad os starte med den. Vi siger højere end 81, og vi... Ja, det havde jeg selvfølgelig lige glemt. For det første havde jeg lige glemt at sige det her i starten, men hvis, altså, det er den spiller, der kommer frem, når pakken åbnes. Det vil sige, det er ham her, der tæller. Nu åbner vi bare den næste pakke her. Jeg går alligevel ud fra, at det bliver højere. Det blev det, men det var ikke med meget.
Det var ikke med meget, det blev en sølvspiller den her gang, Juan Carr. Let's go! Det ser godt ud for os, indtil videre det her. Lad os tage den her nu, I guess. Jeg siger højere igen. Og det blev det heldigvis også okay. Fint, fint. All good. En 81 rated, Rafael Tudori. Stærkt. Jeg har givet 7 rigtige og 2 forkerte. Det går virkelig godt, og vi siger højere den her gang. Og det bliver det også. Vi tager bort igen. Er det en Kasper Schmeichel? Det er da en lille fin Kasper Schmeichel på 83 rating. Ja tak. 83 rated nu. Lad os gå med den her. Lad os sige laver den her gang. Lad os sige laver. Vi tager satset, og det bliver en walkout, okay. Det er sgu en Luka Modric. Fuck, hvor nice egentlig. Ligevel hvad, så siger jeg i hvert fald, at det bliver lavere end 82. Vi tager dog, nu kan jeg endelig få sådan ligesom ryddet ud i nogle af de her pakker her, hvor vi får en 82 garanteret. Jeg tror stadig, selvom det er minimum 82, at det bliver lavere end de 88. Vi tager en inform. Shit, en dansker. Martin Braithwaite! Hey, what the fuck? Fuck, what nice! My guy! Gider mig, at hovedet går, for han går ikke for noget. Okay, nej, never mind. Vi tager den her næste. Vi siger lavere end 86 stadigvæk. Jeg tror stadig, den går ned i rating, og det gør den også. Let's go. Så lad os gå med den her, I guess. Vi siger, at den er lavere end 82. Vi tager sats. Og Loki er måske også bare for at gøre det lidt spændende. Vi får i hvert fald forkert. Vi får en Hakim Ziyech eller det. Big up Habibi, my guy. Så sige, hvis jeg, altså igen, jeg ved ikke engang, om jeg har talt rigtigt. Jeg har forsøgt så godt, jeg kunne. Lige nu har jeg 10 korrekte gæt og 4 forkerte gæt. Og jeg tror vildt, at der er sådan 6 pakker tilbage. Så medmindre jeg gætter alle sammen forkert, så burde vi være safe. Vi burde være good to go. Lad os gå med den her stjernespiller Elektrum. Vi siger højere end 83. Vi tager en lille sats igen. Wow, vi får en Centurion. Hvem er det? En Szczesny. What the fuck? Hvorfor er det her low-key bare en virkelig god pack-opening? Altså, hvorfor er det her bare low-key en sindssyg pack-opening? Vi har fået Luka Modric nu, vi har fået Martin Braithwaite af The Goat, altså Goatwaite. Og så har vi fået Centurion Szczesny. Jeg ved ikke, jeg troede ikke Centurion var i kort. Altså, eller var i pakker længere. Det var sådan 85 jern romano, fuck hvor nice. Hvorfor ikke åbne den her pakke nu? Jeg siger, det bliver lavere end 89 dog. Det vil undre mig, hvis det ikke var. Det er det så også. For Nabil Fekir 85, ja ja. Easy. Så har vi den her tilbage. Vi har faktisk kun 4 pakker. Så igen, jeg ved ligegyldigt hvad, vi beholder vores icon pack. Der er ikke noget spænding, I'm sorry, jeg har virkelig prøvet. Lad os bare få åbne den her pakke alligevel. 85 rated skal det være højere eller lavere. Jeg siger lavere. Vi får det bort. Man, omgivet Mason Mount. Han er kun 84. Get fucked. Ej, slap af. Jeg kan stadig godt lide ham, to be honest. Jeg kan stadig godt lide ham. Selvom han spiller shit lige for tiden. Jeg er ikke en af dem, der hader ham. Shout out, Mount. Jeg kan godt lide ham. Det har jeg sagt sådan 5 gange nu. Men jeg kan godt lide ham. Det var 6. gang. Men jeg kan godt lide ham. Det var 7. Fuck, jeg burde stoppe. Så igen, højere eller lavere end 84? Jeg siger lavere. Det blev faktisk samme rating. Nå, så går det jo bare 0. Så højere eller lavere end 84 igen? Jeg siger lavere igen. Og den her gang var det sport on. Og sidst men ikke mindst, den aller sidste pakke. Højere eller lavere end 82? Jeg siger, vi slutter af med brav. Og det bliver højere end 82. Og det ligner det faktisk ikke, at det gør. Det blev samme rating. Yay! Så igen, hvis jeg ikke har talt helt forkert nu, så blev den samlede stilling 13 korrekte gæt, 5 forkerte. Og igen, jeg ved ikke, om jeg har glemt at notere nogen. Det har jeg sikkert. It is what it is. Faktum er ligegyldigt hvad. Vi vandt stort. Og ja, således mine damer og herrer, er vi altså kommet til the final. Men Prime eller World Cup Icon, det er med 89 i rating minimum, så der er store forventninger. Jeg har siddet og grædt. Jeg har svedt. Der har været blod. Der har været det hele involveret. Nej, faktisk overhovedet. Det er også en super nem challenge. Jeg klarer den sådan uden problemer at all. Men lad os se, om det har været det hele værd. Please, de højere magter deroppe, giv os et eller andet godt. Lad os se, hvad der gemmer sig i pakken. Kommer frem her. Landet det er Argentina. Tak fordi du så med. Smid like videoen, subscribe hvis du mere. Peace out.